Så er vi kønne. Ja, det var godt. Ja, Kasper? Ja? Lille habanero? Ja. Du vil ikke tro på det jo? Nej, jeg tror ikke på det. Det er så stærkt jo, så jeg bliver nødt til at Så det prøver vi lige. prøve. Vi skal lige huske at skylle. Ja. Det er flot. Ja, den er også stor. Ja. Døden skal have en årsag. Skål med Så, så skåler du bare. jamen, Noget, du vil sige inden, at ja, jeg vil faktisk sige, i forhold til Claus, Chili Claus, så den dufter meget sådan frugtig, faktisk, ja. Men du jeg har ikke nogen at skåle med, så... Ja, Ja, tak. Ja. Kan du mærke, hvordan den tog? Det er ligesom fra siden af. Rammer. Den er allerede stærk. Nu er jeg ikke sådan vant til stærk mad, så... Nej. Kan ligesom beskrive, hvad der sker? Nej, den er meget stærk. Kan du mærke, om det er et bumletog eller IC4, der kommer ind nu? Det er ikke DSB i hvert fald, fordi det er ikke forsinket. Så... Ja, den er stærk. Ja, han tager lidt tår i øjnene, faktisk. Ja, men du tager det meget godt, vil jeg sige. Ja. Uha. Det er Uha. Ej, det er stærkt. Det kommer nu. ja. Nej, det er opviset bare at sætte en mand og helt lortet. Du kan tage toppen, hvis... Uha. Kan jeg næsten åbne med den der? Ej, det brænder i ørerne. Ja, det gør det. Det er lidt giftigt. Og så tager jeg den her bare lige for at være med. Ej, det bliver ved. Ja. Ja. Ej. Ja. Den har sådan en konstant svine. Smerte. Det bliver ved. Ja. Det brænder i halsen. Kunne du være frisk på sådan en Carolina Reaper derovre? Ja, det... På øverste hylde af. Det er fint. Og det er oppe for loftet. Ej, det bliver ved med at brænde. Ja. Jeg er meget dårlig til stærk mad. Ja. Hvad siger... Ja, men jeg har været lidt vant til det nu. Jeg har spist en 3-4 af de habaneros der nu. Men den sviger. Det er ingenting, der har gået igennem det der. Nej.